Hvad så vloggen? I dag skal vi til Ungarn, og i dagens anledning, der starter vi vloggen på en ny måde. Fordi det er ikke kun mig, der starter den helt alene. Nej, jeg er også med. I dag har vi Philip med. Han skal være hovedbilledet i den her vlog den her gang. Ja, det er det. Han er lidt med den her gang, jeg var sidst, ikke? Og fortæl os, har du rejsekris? Pakkekris? Har du pakkekris lige nu? Pakkekris? Ja, lidt. Altså, jeg kan ikke få det sidste ned. Og jeg prøver lidt at sådan... Jeg prøver lidt af hvert, men det går ikke godt. Nej, så det er spændende, om han når det, inden vi skal ud med, hvad fanden er det der, metro? Ja, vi skal have bussen her til metroen. Så vi er jo kommet hele vejen til København, ja. Det er det. Tog lige toget i går. Men nu skal vi over til Christian lige om lidt i lufthavnen, hvor vi skal have en øl. Og så ses vi bare, når vi kommer til Budapest. Så vi er på vej hen imod bussen. Det er helt gode 250S. 250S'eren, hvor vi skal med metro også. Ja, vi skal hen til Forum Station. Skal vi have M2 eller M1 hen til lufthavnen? Ja, så vi skal sgu med alt det københavnske transport, vi ikke har i Jylland. Det er helt perfekt. Philip. Philip, kan du lige fortælle vloggen, hvem vi lige har kørt i bus med? Vi har lige kørt i bus med en af medlemmerne fra Pakka, så det var helt starstruck. Ja, altså vi var lige over for autografer og alt muligt. Ja, lige præcis. Så nu kan vi ikke lige være i os selv. Jeg fik den faktisk lige her på armen, så nu bliver den min nye tatovering. Ja, så allerede nu. God start på turen. Ses i lufthavnen. Det gik hurtigt med en update. Vi så lige resten af Pakka nu også. Så det er fucking stilet. Jeg har fået fucking Christian med. Er du klar? Jeg er fucking klar. Han er fucking klar. Vi er fucking klar. Vi er fucking klar. Så vi går ind og får en øl nu, og så ses vi på den anden side. Okay. Turens første genstand. Banger. Hvad siger I? Banger. Uden at være med kaffe, det kan noget. Hvad så vloggen? Så er vi ved at boarde nu. Vi har Philip her. Han er klar. Vi har Christian med. Ja, fucking klar. Så nu tager vi flyet til Budapest, og så må vi se, hvordan den flytur den går. Forhåbentlig godt. Hvad så vloggen? Eller flokken, eller hvad man siger. Nu er vi sgu landet i Budapest. Det er fucking nice. Det er virkelig varmt. Det er 31 grader lige nu. Og jeg har en bukser på. Så det er knap så fedt. Men nu skal vi over til hotellet, og så skal vi bare have nogle shorts på. Og så skal vi ud og nyde det gode vejr. Det er en ting, der er sikkert. Og så skal vi have nogle øl. Det er også vigtigt. Så er vi i gang med vloggen. Vi er kommet til vores Airbnb nu. Vi har et dejligt toilet herude. Et lille køkken, hvor vi kan lave noget god morgenmad. Et dejligt spisebord. Så er vi bestilt til 3 mennesker, men det er vist lidt mere end det. Fordi hvis jeg lige går på den her trappe her. Så er der et kæmpe dobbeltseng her. Og det er Route 66 inspireret. Totalt stilet. Og så har vi et værelse mere lige her. Og en lille væg dernede. Hvis nu, at man får lyst til at vejse efter en druktur. Og så har vi det sidste værelse heroppe igen. Med dobbeltseng. Så det er totalt stilet. Virkelig nice. Og i den her vlog her, så laver jeg et statement, fordi jeg fik at vide i min anden vlog, at jeg sagde fucking og fuck hele tiden. Så i den her vlog, der kommer der ikke til at skulle være noget som helst. Fuck. Hey yo. Så det går vi efter. Hej vloggen. Så vi skal fundet det første special product vi har nede i Ungarn. Og det er en grøn monner med, den hedder bare Punch. Det er vitamin OK står der, så lad os se hvad den kan.
Ja, den er meget almindelig. Det smager bare af de standard punch, vi også har derhjemme. Måske lidt mere i den frugtede, guava-agtige måde. Men det kan jeg egentlig meget godt lide. Minder mig lidt om Rio, men det er så også fordi, der står på den. Så skål! Hvad gutter? Kan I ikke lige hurtigt fortælle vloggen, hvad det her det er? Ja, det er noget opera. Vores teori går på den ungarske opera. Måden vi finder ud af det, det er fordi, der står opera der, når vi går ind på skærmene rundt omkring. Og det stod sådan på en gulvplade, da vi gik ind ad døren. Det er sådan, vi føler, vi har ramt. Ja, jeg tror, det er lidt svært at tænke på noget andet. Så er vi ankommet til Simpler Kurt, som er en ruin, der er blevet bygget om til en bar. Klub, bar-agtig noget. I kan lige prøve at kigge. Så nu vil vi lige prøve at få en øl, og så se, hvad det kan. Hvad så vloggen? Så er vi i gang igen. Dag 2 i Ungarn, må det være. Lige præcis. Det er det. Jeg ved ikke helt, om vi fik filmet så meget fra i går, men vi var i hvert fald ude at spise fint. Vi var ude at få bøf og øl. Det er bare den perfekte kombination. Det er jo helt perfekt. Vi er også i gang med at lave en beer counter, så vi kan holde øje med, hvor mange øl vi får. Så vi kan lige prøve at tælle nu her, hvor mange øl vi har fået indtil videre. Er vi på 2 eller hvad? Jeg tror vi er på 3. 3? Det ved jeg ikke, det kan vi lige kigge op i hjørnet. Ja, det er rigtigt. Og så i dagens anledning, der skal vi ud og kigge byen, shoppe lidt måske. Og så skal vi i aften på popcall med alle mulige fremmede udlandske folk. Så det bliver sygt spændende. Vi tager selvfølgelig med på turen som altid. Skal vi lige pointere, hvad der er, vi har på af... Nå ja, Christian, du skal også lige komme. I dag har vi Lord of the Drinks trøjerne på. Havner lidt. Så det er sygt nice. Christian, du skal lige forklare vloggen, hvad du lige har sagt. Hvad er det, vi ser, når det er, vi kigger ud over her? Vi kigger over på Pest, som er den ene halvdel af byen. Og så står vi selv over i Buda. Det plejede at være 2 forskellige byer, som nu er vokset sammen til Budapest. Ja. Så det er kultur. Og det kan vi fandme godt lide. Prøv også altså at se den her udsigt her. Det er virkelig smukt, og det kan vi godt lide. Så står vi lige her ved, det er en ret stor bygning, ikke? Men det er parlamentet i det ungarske parlament, så det er ret stilet. Er vi ikke enige om det? Det kan noget. Det kan noget. Igen, det er kultur, og det kan vi godt lide. Hvad så vloggen? Så er vi kommet frem til Mathias' kirke, hedder det vist. Så det er ret stilet, den er fandme stor. Og så er der sådan noget underground noget her også vist, som jeg ikke lige har helt styr på, men som også er ret nice. Så det skulle bare kultur på kultur på kultur. Eddermame nice.
Budapest, det er sgu en hyggelig hovedstad, må jeg ærlig erkende. Sådan meget rustik og meget fed. Så klar anbefaling indtil videre, synes jeg. Let's go. Okay, hej vloggen. Du filmer jo forkert. Fuck dig. Hej vloggen. Vi er lige sammen med Oliver og Christian. De er absurd stive på en fredag aften. Vi hygger os. Vi går downtown Budapest. Jeg kan ikke flytte kameraet over det. Det er mega hyggeligt. Og så Oliver, hvad har du at sige? Hvad har du at sige? Jeg har at sige, at Budapest er fucking fedt. Vi elsker alt, der har med alkohol Ja, at vi gøre. kan ikke høre Oliver. Budapest er mega fedt. Vi går med en masse englændere og en fra Sydkorea. Vi har vores guide herovre. Vi hygger os. Ja, jeg skal nok filme resten af vloggen, fordi Oliver han er alt for fuld. Jeg er overhovedet ikke fuld nok. Oliver han er, nej præcis, han er ikke fuld nok. Han skal blive mere fuld. Og ja, vi hygger os. Okay, vi går her sammen med Oliver Krøger. Hvad så der, vloggen? Og Oliver han siger, at han vil klippe alle mine ud af vloggen. Det synes jeg fandme er ærgerligt. Men han er lidt for stiv til at vlogge lige nu. Så jeg vlogger for ham. Vi går her sammen med en masse mega søde mennesker, som vi har mødt på vores popcrawl. Men Oliver han har glemt at filme alle vores øl og alle vores andre lækre drinks. Vi har aftalt helt fra starten af den her ferie. Vi filmer ølene. Ja. Jeg har filmet alle øl. Det er sandt. Det er rigtig sandt. Han har filmet alle ølene, men han har ikke filmet drinksene. Så det er fint nok. Men vi er stive på drinks. Vi hygger os. Vi har det godt. Christian går og snakker med en dame derovre, som har en kæreste. Og ved du hvad, vi hygger os. Alle har det godt. Oliver har det godt. Jeg har det godt. Vi alle har det godt. Vi er bare ude på popcorn. Vi har det fucking fedt. Vi skal bare have det mega fed aften. Og så må vi se, hvor vi ender henne. Når ikke hjemme os selv. Christian og Oliver er til mænd, faktisk. Prøv at se den måde, de står der. Ej, hvor er det søde. Christian! Oliver, hvor er I søde? Hvor er I søde? Ej. Hvad så vloggen? Så er vi her igen. Vi overlevede alle sammen, hvad er det hedder? Vores popcrawl. Ingen af os er tømmermænd, så det er sygt fedt. I dag der står den bare på, at vi skal ud og shoppe og være nogle rigtige bymennesker. Så det bliver sygt fedt. Og så i aften skal vi på Prosecco Cruise. Så det er, hvor man sejler ude i den store sø her i Budapest. Og så får man Prosecco af Libitum ude på båden. Så det lyder til, at det bliver en god aften, hvor der også muligvis kommer tømmermænd igen. Men det må vi jo se. Hej vloggen. Så er vi kommet på båd. Vi har fået Prosecco i glasene. Og så er der bare alt det, man kan drikke. Det skal nok blive hyggeligt. Her sidder Philip. Her sidder Christian. Og her har vi søen af en lækker bro. Så vi tror, det bliver en hyggelig bådtur. Vi tager jer selvfølgelig med på rejsen. Så hvis vi lige kigger her, så er der sgu en helt almindelig gammel juledamper fra 1867. Så den slår sgu ikke egen hjemme i Silkeborg, men pænt det er den da. Så det vi ser her i vloggen, det er at Philip han er lige i gang med at få taget en masse billeder til Instagram og Tinder-profilen. Så det er helt perfekt. Ja, det er godt billede der. Life like this sure is sweet, huh? Isn't it nice to be rich, huh? Life like this sure is sweet, huh? Yeah, it's not to be rich, right? Life like this sure is sweet, huh? Nå, drenge. Hvad synes du om Booze Cruise? Det var sgu meget fedt.
5 Ja. stjerner. 5 stjerner. Klar anbefaling. Ja. Drinksene manglede lidt passage. Det var sgu ikke de bedste drinks. Men det var sygt hyggeligt, og det var en ret smuk oplevelse. Så jeg har egentlig ikke rigtig så meget mere at sige, udover live all you can. It's a mistake not to. Hvad så vloggen? Så er vi her. Vi er kommet frem til Spanien. Det er fucking lækkert. Der er 31 grader, UV8. Så det er nu, vi bliver brune. Så det er sygt lækkert. I kan lige prøve at kigge her. Der er de der termiske kilder, spag-agtigt noget. Og så er der et kæmpe renoveringsprojekt lige deromme. Det er typisk, der er altid renovering, når vi skal have sådan nogle ting her. Men det er lækkert med dejligt, med masser af sol. Hvad så vloggen? Det her, det var sidste vlog fra Budapest. I morgen der rejser vi ret tidligt. Det er jo hvad det er, men det kan jeg godt lide. Vi har været ude og få god mad nu. Ja, Christian. Hej. Vi har været ude og få god mad. Vi fik italiensk, som vi har gjort 3-4 gange hernede nu. Så vi er rigtig kulturelle med Budapest madkultur. Så det er sygt fedt. Vi har været ude og få en øl. Og så har vi ellers bare tænkt os at gå hjem til hotellet og så holde en lille filmaften, fordi det plejer sgu egentlig at være meget hyggeligt, hvis I spørger mig. Og lige hvad er det nu, vi skal se? Vi skal hjem og se High School Musical 2, fordi vi har lige set etteren her i eftermiddags. Okay. Så det er sygt hyggeligt. Det har været en god tur, og vi har fået øl og drikkelse, så det har været sygt fedt. Hvad synes I om turen, drenge? Det er fucking hyggeligt. Altså, jeg må være helt ærlig, ikke? Oliver, du har ødelagt turen fuldkommen for mig. Ej, Ja, det er også fordi, jeg var for fuld til at vlogge. Det er jo, hvad det er. Ja, præcis. Altså, så bliver jeg nødt til at tage over. Du er simpelthen for nederen her med i byen. Altså. Ja. Og så scorer du også bare for mange damer. Altså, Det er også Det er slet ikke okay, når vi han bygger tager dem alle alle. sammen. Alle damerne I skal ikke flokkes tvivle bare om ham. Blok, I skal ikke tvivle derude. Oliver, han er en dæmon, når han er i byen. Altså, Han er noget I'm a certified loverboy. lige præcis. Ej, ja, så det var en sygt fed tur. Og så tænker jeg bare, at vi vil runde den af her nu og sige tak fordi I så med. Ses vloggen. Ses om en måned.